Multilock. Multisikringen for Babydan er et multifunktionelt produkt, der kan anvendes utallige steder. Den fleksible strop gør det muligt at montere den på mange forskellige måder og endda omkring hjørner. Multisikringen er ideel til montering på glas, metal eller blanke flader og kræver ingen brug af værktøj. Betjenes nemt med en hånd.